Jeg vil bare lige vise et eksempel på, hvordan man kan løse den situation, hvor man har et hjørne med den hvide farve op, og det for eksempel er det sidste hjørne, man skal sætte på, således at den skal sætte sammen sidder i det øverste lag. Man kan jo ikke sætte den hen som nabo til den her. Hvis man prøver på at gøre det, for eksempel sådan her, så vil man se, at de kommer til at sidde forkert her. Og det vil de også gøre, hvis man satte den over på den anden side. Så den nemmeste løsning vil være at lave en fetch på den her. Hvis man skal lave en fetch, så skal man have den grønne derover, så man kan gå og fetche den her over bagefter. Det vil sige, at vi skal starte med at sætte den orange derop. Det kan man så gøre ved at sætte hjørnet ned, køre derop, sætte den her tilbage igen, køre derhen, sådan der. Og så er man klar til at lave en fetch her. Så er den løst der. Men der er en nemmere måde at gøre det på. Og den nemmere måde, det er, lad os nu sige, at man kunne få den her klods her ned og sidde nede under hjørnet. Så vil det være ret nemt at sætte på plads. Og det kan man. I det tilfælde, så skal man så have hjørnet ned og sidde sådan der. Det vil sige, kør den derover. Sådan så den her sidder ud fra det hjørne, der er forkert. Drejer man den her ned her. Kør den her to rundt her. Og så kør den op her. Det gode ved det er, så er den lige klar til at sætte ned i hjørnet her. Og så er den samlet. Så man kan samle dem, i stedet for at skulle lave en fetch.